Her i Als Viking er vi rigtig glade for vores to nye medlemmer. Det er altid godt at få nogle nye medlemmer i en lille klub. Men det er ikke to helt almindelige medlemmer, som klubben nu har fået papir på. Det er nemlig to robotplæneklippere, som nu er at finde på Als Vikings kampbane. Formålet med de to nye maskiner er at optimere deres i forvejen flotte stadion. Vi vil gerne have dem lidt endnu bedre, og det kan vi, har vi i hvert fald fået at vide med det her robotplæneklipper, så bliver det bare ligesom et billard til at beløbe af de næste 3-4 måneder. Så det er hovedformålet, det er at få en bane, der bare altid er tip-top i orden. Als Viking er en af de første jyske klubber til at investere i robotplæneklippere. For de to moderne maskiner har klubben betalt 50.000 kroner. Heraf er de 40.000 kroner hentet via fundraising hos to lokale banker. De to robotter kører alene rundt på stadion dagen lang, men alligevel er de hos Als Viking ikke bekymrede for at få stjålet deres nye investeringer. Nej, det er vi faktisk ikke, fordi vi har jo GPS på dem begge to, og når man har det, så kan man få dem forsikret ved vores forsikringsselskab til små 2.000 om året per maskine. Så hvis de bliver stjålet, så er der fuld dækning på. Samtidig er de jo kodet, så lige når man løfter dem fra græsset, så stopper de med at køre. Og hvis ikke man har den der unikke kode, så kan man simpelthen ikke starte dem igen. Klubben har fået to ansvarlige robotører. Også her er forventningerne store. Jeg tænker, det er et fantastisk tiltag, og jeg tror, det bliver godt og nemt. Især med, at vi kan styre dem på app. De to robotter kører rundt på kryds og tværs på banen hver dag i dagstimerne. Og så holder de fri i weekenderne, hvor der jo bliver spillet mange kampe. Og man kunne tænke, at det måske blev dyrt i strøm, men det afviser Henrik Slot ganske blankt. Hver maskine bruger det, der svarer til en mobiltelefon på et år. Så det er ikke ret meget. Selvom de kører hele tiden? Ja. En maskine bruger det, der svarer til en mobiltelefons opladninger på et år. Der hersker ingen tvivl om, at de er glade for deres nye robotter her i Als Viking. Men inden man som klub investerer i en moderne stil tøfting, så er der lige nogle ting, man skal overveje. Det er det faktisk, fordi man skal være opmærksom på, hvad det er for nogle knive, der sidder i den. På nogle af dem der sidder der sådan nogle barberbladede knive, eller 30-40 stykker, som meget, meget nemt falder af. Og det er jo livsfarligt på en bane, hvis der kommer en spiller og laver en glidende takling. På vores maskine sidder bare én stor kniv. Hvis den falder af, så kan man i hvert fald finde den, for den er noget med 30x20 cm stor, så det er der ikke nogen problemer i. Men det skal man være opmærksom på, når man kører sådan en. Håbet er lysegrønt for klubbens to nye medlemmer, men resultaterne må klubben altså vente et par måneder med.